Vi laver statistik over drengetøjde, og nu vil jeg starte med at regne frekvensen ud, og det gør jeg også lige med, fordi den skal regne. Så tager jeg hyggeligheden, dividerer med m, så trykker jeg, går jeg op her på oven, mellem c og 14, så skriver jeg f4, så kan få den til at regne hele vejen ned. Så trykker jeg, så river jeg ud hjørnet, så regner hele vejen ned. Så skal jeg regne summeret frekvens. Første gang, der tager jeg bare den her over, trykker enter. Anden gang, tager jeg den her op, plusser med frekvensen herover, trykker enter. Og så kan jeg faktisk bare tage den, og få den til at regne ud hele vejen ned igen. Så tager jeg produktet af xi gange med hi, og det gør jeg ved at tage x. Gange med hi, enter, og så kan jeg trække dem hele vejen ned, og så skulle svaret være der. Så den anden gang, jeg tager produktet af fi gange med hi, der er ved at tage lille, ej, så en lille fi, altså fi, lille fi og stanger med xi, så jeg indfører, så trækker jeg ned, og det giver, hvis man tager summen, det er gennemsnitshøjden.